Kan du ikke lige rykke de stole der lidt? Jeg skal forbi. Og Paul, du skal ikke sidde bag ved mig. Det her, det bliver godt. Jeg skal have fundet Maja. Så hvor kan han være? Det gode ved det er, min telefon, den har lommelygte på, når man filmer. Maja! Hej, Bag. Hej. Har du set Maja nogen steder? Nej. Ej, jeg har fundet Maja. Hej, Maja. Hvad så, Maja? Jeg er nede under bordet. Nå. Nå. Hej, Maja. Og nu går han vist op i sit tårn. Maja sover ventelisten. Jeg tror, Maja der har et nyt navn. Jeg har et nyt navn til Maja. Bare du ved godt, jeg filmer og putter det. Du ved godt, jeg filmer det og putter det på YouTube. Det er fortsat. Luder. Jeg ved, jeg skulle stå, hvis det... Du ruller mig her. Jeg ved det ikke, Rosa. Du bare have en lille... Hvor er Miss? Lad mig gætte, hun er ude. Hun er henne i... Lad mig gætte, Miss, hun er henne i naboens have. Det tror jeg nok. Ja, det er hun. Jeg kan se hende. Okay. Hvad så sidder der nu nede, men jeg tager din telefon og kaster den om til naboen og håber, hun tager den. Nej, jeg filmer videre på Maja. Hej. Hej, Maja. Hej, jeg så mit navn er Maja, og jeg er en kat. Halløj. Jeg er Maja. Og jeg har grønne øjne. Og jeg er en kat. Og jeg er grå. Og jeg er cute. Og jeg gider ikke gå udenfor. Bum, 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 bum. Han kunne sagtens blive brugt som model på noget kattetøj. I gør Maja? Nej. Nå. Nå. Hvor cute. Nå ja, I kan skrive, alle dem derude, I kan skrive i jeres kommentarer, om I synes, at Maja er cute eller ej. Jeg synes i hvert fald, at den er cute. Hey, hvor skal du hen, Maja? Hvor skal du hen? Han skal helt klart hen, når han er med. Bare rolig, Maja. Bare lad som om, at du er en superstar. Bare gør det, du plejer. Flot. Nå. Maja. Psst. Maja. Mhm. Se lige, hvor cute han er. Er han ikke bare cute? Nå, jeg
undskyld, Kevin og Hekka, de er ikke med i den her video, fordi de er altid hjemme hos mig, så det er kun mig, Pau og Maja, og så min familie. Nu jeg filmer for det meste kattene, fordi det er sådan set en kattevideo, det her.